men så... jeg sætter den bare i vand, så. Hvad er det for en tid at komme på? Far? Nej, det er altså... Ja, hallo? Dag. Rossen? Det var hurtigt. Ja. Ja, det er fordi, at jeg er jo på vej hjem fra arbejde, og så... Ved du hvad, jeg er ikke interesseret i høresandheden. Det kan man ikke bruge til noget som helst. Nej, men det... Ja. Der er godt nok mange, hva'? Ja. Ja, der var rødt lys hele vejen. Nej, altså, det var... Jeg har jo ikke nogen bil, så... Nej. Det var min mor sagde, at jeg skulle gøre det. Nej, altså, det er... Jeg har ikke skåret ham igen! Det er måske en lille smule lige dramatisk nok. Ja, du tror nok, det er løgn, men det var jo sådan, at da jeg kom, så pludselig så kom jeg ud i lufthavnen, og så var flyveren der jo, den var jo alt forsinket, og sådan... Nej, det er måske... Nej. Så, og den er pæn. Ja, der er ikke faret noget ind under gulvtæppet. Ja. Den har måske brugt. Ja, det var hende, der kyssede mig. Nej, det tror jeg ikke, hun ville. Måske skulle jeg også bare... Så skulle jeg bare gå ind og sige sandhed. Hvornår er der nogensinde kommet noget godt ud af det? Har du tænkt dig at stå og spille min tid her, hva'? Har du det? Nej. Er du sikker? Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Undskyld, det er jo også bare... lad mig bare... ja, ved du hvad? Jeg tager bare den her, så. Fint. Okay? Så tager jeg den. Så skal jeg bare lige ind i bøtte. Ja, selvfølgelig. Hvis du lige venter her, så... Ja, der er jo ikke så mange. Altså, jeg lyver jo ikke så tit, så... Nej, det er ikke så godt lige med den. Ja, det er bare fordi, det er min første løgn, så den gemmer jeg. Selvfølgelig. Ja, så helst ikke den. Så, nej, ja, det er heller ikke den der faktisk, fordi at den bruger jeg meget hen på arbejde, så ja, den med overtid og ja, det går også bare fordi at Jeg elsker også dig. Ved du hvad? Sig, du får bare den der, så... Fortsat god aften. Ja, tak for i dag. Jamen, det var bare, fordi jeg troede, det var torsdag. Jamen, det kunne du jo bare have sagt. Ja. Hvad? Er du begyndt at ryge igen? Kunne du ikke tænke dig en øl? Jo, tak. Hallo? Jeg skal bare have en lille en. Nej, men det er jo også blevet